Jeg leder efter en uddannelse, hvor jeg kan bruge mine matematiske evner til at hjælpe virksomheder og samfundet gennem data. Hey, det kan du med datavidenskab. Det læser jeg. På datavidenskab lærer vi at finde mønstre i store mængder data, og om hvordan man kan bruge data til at træffe beslutninger på et oplyst grundlag. Skal jeg være god til at programmere? Du behøver slet ikke at have erfaring med det. Du lærer det på uddannelsen. Vi arbejder både teoretisk og praktisk med blandt andet machine learning, dataanalyse, statistik og matematiske modeller. Det kan lyde ret vildt, men vi lærer det hele fra bunden. Der er mange måder at lære alt det nye på. Vi har f.eks. forelæsninger i auditorier og øvelser i mindre hold. Vi har også noget, der hedder MATLAB, hvor man kan få hjælp. Og vi arbejder ofte sammen i grupper. Det lyder godt med samarbejde. Hvad med det sociale? Vi laver mange ting sammen og har en fredagsbar og studenterforeninger, der blandt andet inviterer til sjove foredrag. Når vejret er godt, kan vi hurtigt være ude i Uniparken, som ligger lige ved siden af vores bygninger. Så du får ikke kun en masse faglig viden, du får også et godt socialt netværk på studiet. Hvad kan jeg så arbejde med, når jeg er færdig? Jeg drømmer om at bruge data til at optimere ressourceforbrug eller hjælpe forskning i f.eks. sygdomme. Kan jeg det med datavidenskab? Ja, for der er data i alt og alle vegne, og der er virkelig mange jobmuligheder. I f.eks. sundhedsvæsenet og forskning. Det kan også være inden for finans, forsyning og transport, og man kan lave analyser til virksomheder eller til kommuner. Det lyder rigtig spændende. Jeg vil gerne vide mere om datavidenskab. Fedt. Du kan læse mere på bachelor.au.dk/datavidenskab. Jeg håber, vi ses.